God dag alle sammen og velkommen tilbage til Done Gaming. Sidst der var vi i gang med at søge husene igennem, og jeg synes vi skal starte fra hvor den kom. Finde ud af om der er mere inde i de her huse her af brugbart materiale. Der er ikke nogen fjender, det er der altid noget. Bobbypin. Dirty Time Suit. Gider ikke at samle flere jakkesæt op. Flere bobbypins. Hvad er det vi har her? Workbench. Weapon workbench. Workshop. Okay. Duct tape. Ja, vi kan vende tilbage til det her sted, hvis det endelig er, vi får brug for det. Se om vi finder noget herinde. Hvorfor begynder den at bevæge sig? Det må være Cothwords måske, der aktiverer den. Der er i hvert fald ikke nogen fjender. Bare cabinet desk, ingenting. Yeah. Som jeg har forstået det, så de der caps der, eller flaskepropper, hvad hedder kapsler, det er currency. Der kan jeg godt se. Det kan være det, den har reageret på før. Jeg så dig godt. Jeg får altid creepers over de der ting der. Det sjove er, at jeg har arbejdet som dyrepasser. Jeg hader små krav. Nu er det værste jeg ved. Nu kan gå lade. Yum. Se om der er flere. Og jeg ser ikke sådan ud. Stimpaks. Yeah. Lewis. Okay, det var nemt. That's it. Der samler ikke flere af de der suits op. Det er der simpelthen ikke nogen grund til. Ikke lige nu i hvert fald. Jeg så ind i de der små kravl der. Der ligger en pistol. Whoops. Der har vi et eller andet. Medex. Make bomb disarm. Pistol mere. Jeg stopper med den her. Okay. Fair nok. Ikke den anden vej. Der har vi her 38 rounds. Flere pistoler. Pre-war warning. Shotgun shells. Fancy. Hacke. Lad os se her. Det der ligger i at hacke, det er det første vi gør, det er at vi vælger et ord, som I kan se, WAVE, og den har en likeness på 2. Det vil så sige, at 2 af de her bogstaver i ordet er på samme position, som den kode, vi leder efter. Så skal vi så prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad det er for en ord, vi prøver at finde. W-A-V-E, W-A-V-E. Det kan ikke være bla. W-A-V-E. Det kan ikke være grey. W-A-V-E.
Det kan ikke være fail, på trods af A'et faktisk passer. W-A-V-E. Det kan være rare. Nu prøver vi det. There we go. Det var det. Nå, sådan. Totally high, strong, and needs to relax. Keep telling him that, offering to help, but so far no dice. By the looks of the guy, he's a self-medicating with pie. Okay. Baker. My favorite tinfoil hat wearing nut job. Good for 7 outpulls of day triggers a week. Wow. And the pharmaceutical guy here. Still trying to get to some above. Ja, han må være en drug dealer eller noget. Det er der måden at holde tabs på, hvem man sælger til og hvem man ikke sælger til. Måske en lidt forkert måde. Man bliver hurtigt bustet på den måde i hvert fald. Ikke er podcast. Ikke er jeg selvfølgelig råder folk til at skulle begynde at sælge alt muligt lort. Og måske være lidt forkert. Lad os se, hvad har vi ellers. Et faldfærdigt hus. Jeg hører lyde. Wow. Okay. Vidste det. Vidste det, jeg kunne høre den lille satan, jeg hader sådan noget der. Freaking surprises all over, man. Pre-war money, jeg ved ikke, hvad vi skal bruge den til. Termometer. Så ikke ud til, at der er noget her. Der er sikkert allerede 40 kommentarer i kommentarfeltet om, du glemte lige at gøre det der. Empty milk bottle. Ikke interessant. Der er også noget, man kan smide i skraldespanden. 2 fragmentationsgranater. Nå, lad os se, hvad er vores Out of Time Investigate Concord. Så må vi gøre det. Hvad fanden er det? En motorblok. Ser ud til at være død. Stimbaks. Pipe pistol. Drifters outfit. 5, 7, 0. En æglig sko som vores voldsøl. Kom her. Uncle dog meat. Tire iron. Hvorfor ikke? Hvad helvede foregår der her? Hvad? Hey, boy. What are you doing out here all by yourself? You seem like an okay guy. Okay. Okay, then. Let's stick together. Okay. Nå, lad os se, hvad vi finder herinde. Dog found something. Hvad var det så med op med? Stimbaks. Nice. God hund. Half-pistol, gold watch, duct tape, fuse. Der er flere af de der ting herinde. Smart hund. Rat poisoning. Ja, hvorfor ikke?
Pre-war money. Cigaretter. Cap stash. Medic cycle. Hvad fanden var det? Wow, la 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 la. Okay, that just happened. Why? Oh, give me the creeps. Nuka-Cola, anti-bottles, chemistry station. En der har købt en pakke cigaretter og stillet den op på maskinen og gået ud. Flot. Nå, hvor kommer vi til? Lad os se her. Terminal. Business entities. Nyt udstyr. Safe storage. Take care of those barrels before you leave tonight. With a cave below the shop. Okay. Service logs. Det er fuldstændig ligegyldigt. Men der er åbenbart en eller anden form for grotte nede under det her. Hvor kan den grotte være? Tisselværk man kunne samle op her. Hvorfor ikke? Jeg ved ikke hvad jeg skal bruge det til. Samle det op. Kan det være her noget? Nej. Hvad herovre? Op. Hvad har vi der? De var creepy. Hvad var det for nogle skud, der kom herovre fra? Det forstår jeg ikke. Hvad var det? Pork and bean. Okay. Det kan være, hvor de der hunde er. Der så jeg godt. Selvfølgelig folk på Skype. Hvad må regne med? Hvad fanden er det? Og et vandtårn eller noget. Nå. Jeg kan ikke lige finde den der grotte der. Hvad har vi her? Der er den! Det er creepy. Brain fungi. Hvor lækker.
Hvis man holder tab inde, så kan man få sin pitboy til at lyse op. Som I kan se, så tror jeg gik et eller andet i stykker nu. Som I kan se, så lyser så har jeg blå tekst i stedet for den normale Candice grøn. Hvad er det? Ej, det var ikke sødt det der. Normalt Candice grøn, det var der vi kom fra. Det er noget man kan gå ind i indstillinger og ændre, hvis det er noget af det man ønsker. Og det er klart dernede. Jeg ved ikke hvad det er jeg går og samler op her. Okay, radiation poisoning. Men det vil jeg gerne lige have. Det er rounds. Jeg ved ikke hvad fanden det er. Ej, var det klamt det der. Tror jeg ikke er så sundt. Antifreeze button. Simple knife. Hvad fanden er det her gud på? Nuka Cola. Der er et eller andet her. Der. Jeg ved ikke hvad det er jeg går og samler op her, men det hedder med mig klamt. It's gross all over. Nej, hofteben der. Rapid Moran. Var der ikke en mere? Nej, 600. Det der kan umuligt være sundt. Nej, ikke noget af det her der kan være sundt. Nice. Cutting fluid, duct tape, fragmentation mine. Giddy up, buttercup, backleg. Hvorfor ikke? Molotov cocktail. Okay. Okay, jeg tror bare vi skal ud herfra. Det er klamt dernede og ulækkert der. Ej, man. Hader sådan nogle steder her. Hader det. Får altid the jibbers. Jeg tror bare jeg samler op i stressen om at nu skal jeg bare ud. Ej, det var næstigt. Og hvad sker der for vejret? Okay. Anyways, jeg tror jeg cutter videoen her, tager mig selv en lille pause. Og så må vi se hvad det bringer i næste episode. Jeg ved i hvert fald at vi skal ind i den by der et eller andet sted og se hvad vi kan finde ud af angående vores knægt Sean. Hvis I kan lide hvad jeg laver, så like, subscribe. Helt sikkert hvis I har nogle fordele, nogle ting jeg har glemt, et eller andet. Nævn det i kommentarfeltet, jeg vil læse det. Og indtil da, hej.